og fortælle noget om, hvordan det gik til, at du kom til at bo på Christiania? Jo, jeg boede faktisk i en blomsterforretning ude på Vesterbro. Det var svært som enlig også dengang at få sig et sted at bo her i København. Men der var mange, der ligesom jeg købte sådan nogle gamle nedlagte forretninger der i sidegaderne ude på Vesterbro. Så jeg lavede den her blomsterbutik altså om til lejlighed og boede der i mange år og var skolelærer, men blev så engageret i forskellige former for teatergrupper. Først og fremmest Rimfaxe, som holdt til i Spillehuset på Vesterfældevej. Og vi lavede forskellige forestillinger, og på et tidspunkt fik jeg tilbud fra det danske teater om at lave opsøgende børneteater, og droppede så jobbet som skolelærer og begyndte så at fare land og rige rundt og lave børneteater med det danske teater og Bodil Lindorffs børneteater over i Aarhus og Turnusgruppen. Men så der i Spillehuset på Vesterfældevej, der var der nogen, der kaldte sig Solvognen, der boede op på loftet. Og de havde tanker om at lave noget masketeater, og det de levede af, det var at lave lysshow til rockkoncerter. Sådan noget boblelys. Det var meget moderne dengang. Men så var det underligt nok, så på et tidspunkt, så var vi forskellige teaterfolk, der mødtes oppe med de her Solvognsfolk. Oppe på loftet der, blandt andet nogen op, der lige var færdige med at lave en forestilling på Jomfru Ane Teatret oppe i Aalborg. Og så aftalte vi med hinanden, nej, nu skulle vi altså lave noget gadeteater op til folkeafstemningen i 1972, hvor danskerne jo skulle sige ja eller nej til fællesmarkedet. Og selvfølgelig var vi jo modstandere af det her fællesmarked. Så vi lavede sådan en gadeteaterforestilling. Og det var så Solvogns første forestilling. Og så kom der ellers gang i den. Så kom der flere folk til. Og på et tidspunkt så rykkede vi altså ud i den grå hal her på Christiania og begyndte at lave teaterforestillinger i den grå hal og gadeteateraktioner ud fra den grå hal. Og så var der altså mange af os, da vi nu var her på Christiania, og det var der i øvrigt sen efteråret 1975, hvor Folketingets flertal havde besluttet, at Christiania skulle lukkes og ryddes senest per 1. april 76. Der skulle altså være helt slut med Christiania. Det var blandt andet derfor, vi var rykket ind i den grå hal for at lave teater, for ligesom at bruge kunst og kultur som et kampvåben imod den her reaktionære sammenrend af politikere, der nu ville lukke fristaden. Og mange af os, vi fandt også et sted at bo herude. Det var i den periode i Christianias historie, hvor det faktisk var forholdsvis let at finde sig en bolig på Christiania, fordi mange var på vej væk herfra, netop fordi Folketingets flertal havde besluttet, at nu skulle det altså være slut. Christiania skulle lukkes og ryddes. Så mange var altså på vej væk herfra. Så derfor var der ledige boliger rundt omkring. Og jeg var så heldig at kunne rykke ind her. Jeg kendte ham, der boede inde siden af. Op fra Thylejren. Og han sagde, jamen kom du bare og rykke ind her, fordi dem, der boede her, de har købt sig i en ødegård over i Sverige. Så der er plads til dig her. Og der var ikke så mange dækkedarer dengang. Senere var det jo noget med, at områdemødet i området skulle beslutte, hvem der nu skulle rykke ind i ledige boliger, når der opstod ledige boliger. Men dengang var det mere eller mindre tilfældigt, hvem der rykkede ind i de tomme lokaler. Så det var mit held, at jeg netop i den periode fik lov til at bo her af naboen. Og så har jeg boet her siden, altså. Jeg synes, det var så herligt. Og det var så spændende, alt det, der foregik her på Christiania. Og de kom jo ikke for at lukke og rydde Christiania den her 1. april 76. Det hele fik jo lov til at fortsætte. Så jeg har været her lige siden. Hvordan er det at bo for sit liv? Nu betragter jeg mig jo ikke selv som ældre. Godt nok er jeg blevet gammel, men det her med ældre, det betragter jeg mig altså ikke selv som. Jeg er stadigvæk aktiv på mange forskellige fronter, og godt nok har jeg ikke almindelig erhvervsarbejde længere som skolelærer. Jeg har fået folkepension, men der er så mange aktiviteter, man kan deltage i herude på Christiania og i hele taget i København. Så jeg ligger aldrig på den lade side. Jeg har altid gang i, måske nogle gange for mange ting. Du kan prøve at se her, hvor jeg bor. Der er jo altså alle mulige halve og hele projekter, der ligger rundt i alle mulige mælkekasser og papkasser og plastikkasser. Men det er også fordi, jeg har gang i så meget, at det fylder jo. Så jeg keder mig aldrig. Men hvad er det mere præcis, som Christiania har, som det er i samfundet, for at det ikke kan finde?
Først og fremmest er det jo, fordi vi selv styrer tingene, og har gjort det i alle de år, vi har eksisteret, på trods af skiftende regeringers forsøg på at sætte os under administration på den ene og den anden måde, så har vi altså en vis evne til at smutte udenom alt det her overvågningssamfund og administration oppefra. Vi startede jo med fra starten at sige, at vi vil ikke have nogen ledere herude. De har det jo med at blive ledere, og sådan nogle vil vi altså ikke have. Så det hele opstod meget kollektivt, og det er det sådan set stadigvæk på samme måde, hvor fællesmødet på Christiania jo er højeste myndighed her på stedet. Det er der, vi tager de overordnede beslutninger i en form for konsensusdemokrati, hvor det handler om at blive enige. Det kan jo godt være svært, og man opnår jo aldrig 100% enighed. Men for at beslutte noget på Christiania, så skal der altså være en meget bred tilslutning til det, man så endelig finder ud af. Sådan vil vi altså gøre. Og så gør man altså også, at man beslutter, for nu er vi altså blevet enige om, sådan vil vi gøre. Og så det her med, at hele området er opdelt i 14 selvstyrende områder, hvor folk så ude lokalt i det enkelte boområde mødes med naboerne og selv klarer egne problemer. Det er sådan noget, man diskuterer med naboer. Hvad skal der ske her i vores område? Og for de store bygningers vedkommende, så har man jo husmøder i huset. Ja. Ja. Ja, okay. Men der er nogle ting, som man ikke kan beslutte i de der områdemøder. Der er nogle ting, man ikke kan beslutte der. Hvad tænker du på? At du sagde, at det er nogen overtrædt forskellige regler, og så er nogle ting, man ikke kan beslutte der. Ja, det skal op på fællesmødet. Ja, tidligere var det jo sådan, at var der nogen, der flyttede, og det var så efter, jeg var flyttet ind her, for det var altså meget hudlig her vinteren 75-76, hvor så mange var på vej væk herfra. Der var der sådan mere eller mindre tilfældigt, hvem der flyttede ind i de tomme lokaler. Men kort efter, så fik man altså vedtaget på Christiania, at det var områderne, der besluttede selv, hvem de ville have af nye indflyttere. Så lige siden siden 76, der har det så været således, at hvis der er nogen, der flyttede, så kunne man ikke handle med boliger på Christiania. Man kunne altså hverken købe eller sælge huse eller lejligheder. Det vil sige, at den, der fraflyttede en bolig, havde ingen indflydelse på, hvem der så skulle bo der. Fordi så kunne man forestille sig sorte penge under bordet og alt det her. Så det var altid naboerne, der besluttede, hvem skulle så være den nye indflytter. Og det foregik så på en meget demokratisk måde. Man indkaldte til områdemøde, inviterede alle ansøgere til at komme. Og så kørte der jo så først en runde med alle ansøgerne, der forklarer om, hvorfor netop de vil bo der, og hvad de har tænkt sig at lave her på Christiania, og hvad de laver i øvrigt. Og så var det så op til de lokale beboere i området at beslutte sig til, hvem de gerne ville have ind og bo. Og der var også en ekstra lille regel om, at naboer, de kunne så nedlægge veto, hvis det var en person, som de absolut ikke havde lyst til at være nabo med, så kunne naboen altså nedlægge veto. Den person vil jeg altså ikke have ind og bo ved siden af mig. Men udover det, så foregik det altså meget demokratisk. Og det var så en af de få situationer, vi for eksempel her i Mælkebøtten havde afstemninger. Det plejer man jo ikke at have i konsensusdemokrati. Men netop med hensyn til nye indflyttere, så var der tit afstemning om de forskellige kandidater, man nu mente var egnet som nye indflyttere. Hvem stemte på den ene, og hvem stemte på den anden, og hvem stemte på den tredje. Og på den måde så blev det altså besluttet, hvem der skulle have lov til at rykke ind. Det eneste, man forpligtede sig til som ny indflytter, det var jo altså at betale sin brugsleje til Christianias fælleskasse, betale det beløb, man betaler til området, sørge for vedligeholdelse af huset, og det var sådan set det, der var kravet til den enkelte. Hvad man ellers i øvrigt havde lyst til at lave her på Christiania, det var jo meget lystprincippet, der styrede det. Folk gjorde jo altså stort set det, de havde lyst til, og det var også meningen med det hele. Og hele tanken med Christiania, man skulle lave det i sit liv, man havde lyst til at lave. Og der var underligt nok også nogen, der reparerede på kloakkerne, når de gik i stykker og koksede fuldstændig. Ja, så var der simpelthen folk, der ordnede det også. Der var nogen, der så det som en udfordring at få det hele, det tekniske til at fungere.
Og efterhånden så fik vi også et byggekontor og håndværkergrupper, der sørgede for alt, hvad der hed drift og vedligeholdelse og alt sådan noget. Og det har vi så selv udbygget på igennem alle årene. Mange steder var der fra starten ikke hverken vand eller kloak eller strøm. Det er så noget, vi selv har sørget for i årens løb. Også det med vedligeholdelse af bygningerne, det sørger vi også selv for. Så på den måde er det så lidt anderledes at bo på Christiania end ude i det almindelige samfund. For det er altså noget med, at her har vi altså et fællesskab, som virkelig betyder noget. Og det er ikke bare et skindemokrati, der er tale om her. Det er et ægte demokrati, hvor vi selv altså styrer tingene. Også budgettet. Og så opstår alt bøvlet jo med myndighederne, ikke? I mange år, der havde vi faktisk et udmærket forhold til myndighederne i de første 18 år, fra det hele startede. Og så indtil 1989, der var jo slet ikke nogen Christiania-lov. Det eneste myndigheden ligesom blandede sig i, det var jo så den her ulovlige hashhandel, der foregik i Pusher Street. Men resten af Christiania fik sådan set lov til at passe sig selv på beboernes egne præmisser, med mange trusler om lukning af Christiania, rydning af området i mange forskellige omgange. Så blev det jo aldrig til noget. Så endelig i 1989, der laver Folketinget så en lov om anvendelse af Christiania-området. Så det, de har så nu snakket om i mange år, nemlig lovliggørelsen og normalisering af Christiania, det var nu en realitet, for nu var der jo en Christiania-lov. Og den var ret fordelagtig for christianitterne. Vi var jo under Forsvarsministeriet i mange år, fordi det havde været et gammelt militært område. Og vi lavede en meget god, synes vi selv, aftale med Forsvarsministeriet om brugen af området ifølge den her lov om anvendelse af Christiania-området. Den såkaldte rammeaftale. Jo, det der så skete var jo, at da nu den her borgerlige regering fik magten i 2001, hvor Venstre og Konservative jo danner regering, som bekendt hele tiden støttet af Dansk Folkeparti. Inde i Folketinget har de tre partier jo desværre flertallet. Så her i 2004 laver de så lov om ændring af lov om anvendelse af Christiania-området. Og nu er det altså snart gået 7 år siden den lovs gennemførelse, og den er altså endnu ikke blevet implementeret, fordi vi har en retssag kørende. Sagen er gået helt til Højesteret nu, og første møde om vores sag i Højesteret, det her den 31. januar. Vores påstand, det er jo, at de opsagde vores kollektive brugsret til området fuldstændig uberettiget, og de gav os en meget kort tidsfrist med hensyn til afvikling af den kollektive brugsret. Det er sådan set det, højesteretssagen handler om. Tager man kernen af det, så tror jeg egentlig kun, det juridisk drejer sig om den fristlængde. Men der kom så mange komplikationer ind i landsretten, da sagen kørte der, som vi så i øvrigt tabte. Men det påstår vores advokat Knud Folchak, at der er så mange elementer inde i denne sag, og de har jo ved ikke, hvor mange papkasser med sagsakter, som nu skal præsenteres for Højesteret, netop vedrørende den her kollektive brugsret. Så de mener bestemt, at det kommer ind i billedet, hele berettigelsen i at opsige Christiania, blandt andet med den begrundelse, at christianitterne havde lavet 113 ulovlige byggerier. Nu kom vi jo efter ændringsloven, blev vi jo sparket fra Forsvarsministeriet over i Finansministeriet, hvor de har et kontor, der hedder Slots- og Ejendomsstyrelsen. Og de har så brugt 6 år på at undersøge de her 113 påståede ulovlige byggerier, og nået frem til, at det vist kun drejer sig om 11 og mindre byggesager, som ikke helt strengt taget er gået efter bogen. Så vi mener jo, at de fuldstændig ubegrundet har opsagt vores kollektive brugsret til området med falske anklager som begrundelse. Og det er selvfølgelig noget, der kommer op nu her i Højesteret, og vores advokater, de er meget optimistiske. Vi havde møde med dem i går aftes. Vi har nu to advokater, og de var simpelthen indstillet på at vinde sagen i Højesteret. Det var ligesom deres indstilling. Det mente de, vi havde en meget stor chance for, og det bliver så spændende at se, om det er tilfældet. Og vinder vi sagen, så er vi selvfølgelig glade, det er klart. Så kan vi bare fortsætte. Og det bliver jo sikkert med en ny regering efter næste folketingsvalg. Alt tyder på, at nu har regeringen altså spillet fallit, og nu skal der altså nye boller på suppen. Og det vil vi have det meget bedre med. Jeg deltog selv i det møde
i sin tid, hvor man skulle ligesom afgøre inden for Socialdemokraterne, om det skulle være Frank Jensen eller Helle Thorning-Schmidt, der skulle være ny formand for Socialdemokraterne. Og jeg fik lejlighed til ved det møde med de to kandidater til formandsposten at stille begge kandidater spørgsmålet om de ville være med til at bare bevare Christiania, hvis de fik magten. Og det var de begge to i den grad indstillet på, og de holdt faktisk en meget lang tale, der rosede Christiania for alle vores dyder. De kom her selv herude med deres børn og gik tur på området og synes, det var alle tiders med fristaden Christiania. Og nu er Frank Jensen jo blevet overborgmester her i København, og forhåbentligvis får vi altså Helle Thorning-Schmidt som ny statsminister. Og så kan det altså ikke gå helt galt. Den her ændringslov, den skal jo revideres her i 2011, og vi håber jo på, at de laver en fordelagtig ændring af loven, når nu den nye regering kommer til magten, så vi kan fortsætte med vores fristad. Slut med alt det vrøvl fra Konservative, Venstre og Dansk Folkeparti. Ja, man må jo nok sige, at det har slidt på vores nerver i de her 10 år, vi nu snart har haft denne her højreregering. Fordi alt det, de ville have gennemført med betonbyggeri, med 30.000 etagekvadratmeter nybyggeri inde i kaserneområdet, det ville betyde, at alle vores grønne områder ville forsvinde i det område. Og især kravet om nedrivning af alle selvbyggerhusene uden omkring forsvarsvoldene ned til søen, over på Dyssen på den anden side af søen. Alle disse tossede krav. Det var jo altså virkelig noget, folk var bange for, at de ville gennemføre. Nu havde de jo magten til det, og det var altså noget, der ligesom sled på folks nerver. De her trusler om ødelæggelsen af Christiania. Det er klart. Det er jo ikke gået sådan smertefrit for sig. Alt det bøvl og ballade og alle de fællesmøder, vi har diskuteret, alle de der krav, der blev stillet op, og vi skulle svare på, om vi ville deltage i at lave en almennyttig boligorganisation, om vi ville være med til at lave en Christiania-fond, som egentlig bare var en narsut, ikke en selvejende institution, men simpelthen bare en kassekontor til indkræsning af husleje fra alle de erhvervsvirksomhederne og de sociale og kulturelle aktiviteter. Og så hele det her bøvl og ballade med nedrivning af huse og bygning af betonklodser i de grønne områder. Og alt det har vi jo taget stilling til 117 gange på utallige fællesmøder. Hvordan skulle vi nu svare? Vi ville jo ikke bare sige nej, fordi så havde de måske en plan B, som de så bare gennemførte uden at spørge os om noget som helst. Så derfor skulle vi altid finde frem til sådan nogle salomoniske svar, som egentlig hverken var et ja eller et nej til det, vi egentlig blev spurgt om. Og det lykkedes os så faktisk via vores konsensusdemokrati at finde nogle meget udspekulerede svar, som de på den ene side ikke kunne godtage, som er et positivt svar på det, de egentlig havde spurgt om, men på den anden side heller ikke betragtet som et afslag på det, som de nu havde krævet. Egentlig var der ganske få, der flyttede i hele den lange periode, der nu har været tale om i de her 6-7 år. Alt det bøvl med ændringsloven er foregået, fordi folk har virkelig bidt sig fast i det, de nu har. Den bolig, det værksted, det man nu har her på Christiania. Og blevet meget stedige. Mange er gået sådan fuldstændig baglås og siger, at vi vil overhovedet ikke ændre en tøddel her på Christiania. Vi fortsætter fuldstændig, som vi altid har gjort, og vi vil overhovedet ikke høre på de her højreorienterede politikers tossede krav. Mange er gået i den der baglås. Det generationsskifte, der skal ske til hver samfund og organisation. Ja. Er det gået i gang? Man kan jo så sige, at Christiania jo har altid udviklet sig generation efter generation. Vi har trods alt nu snart været her i 40-20 år. Så vi er jo sådan set 3 generationer af mennesker, hvis snart 4, der bor her på Christiania. Og det er som om, at hele den der ånd, der var i starten, med hensyn netop til at lave et kollektiv, at lave et konsensusdemokrati, at beslutte tingene selv, at gøre tingene selv. Det er jo altså noget, der også er smittet af på nye generationer, der er opvokset på Christiania. For alle kan se den indlysende fordel i at have et samfund på den måde. Så derfor har
det ikke været nødvendigt at lave sådan intermissionske værvekampagner med hensyn til ungdommens omvendelse til et vores vidunderlige utopia. Sådan har det ikke været. Det har været en meget sådan organisk udvikling, hvor også nye folk, der kom udefra, ligesom blev engageret i Christiania, al den tid vi selv bestemte, hvem der nu kunne flytte på Christiania. Og på den måde blev det et meget levende samfund, der så udviklede sig på måske en lidt anden måde, end dem, der var med til at lave Christiania i sin tid, havde drømt om. Meningen var jo, at vi skulle ligesom være et meget kollektivt foretagende hele vejen igennem, men som i resten af samfundet, så udviklede Christiania sig altså også på en måde, hvor folk de jo fandt sammen i familiegrupper, og ikke de der store kollektiver så meget længere, som det var engang. Det er jo så også hele borgerliggørelsen af Christiania, det jo faldt jo også ind. Folk de jo glemte tanken om at lave revolution og oprør, ikke? Og fik familie og fast arbejde, ikke? Og børn og levede et ganske almindeligt familieliv, ikke? Det er selvfølgelig rigtigt, fordi alle os gamle røvhuller, der var med til at lave Christiania i sin tid, vi blev jo boende. Ikke? Det er jo klart, det betyder så et skred opad i alder, jo for hver år, der går, så jo. Jamen, der er yngre kræfter, som absolut er kapable til at overtage Christiania, det er helt sikkert. Selvom vi gamle falder fra, så er der altså nye kræfter, der tager over. Nej, for de er fuldt integreret, mange af dem allerede. Der er mange yngre mennesker, der er med i vores selvforvaltning på den ene eller den anden måde. Det er jo ikke sådan, at det er alle os gamle, der styrer det hele. Sådan er det bestemt ikke. Jamen, det var jo meget spændende. Fordi jeg var jo skolelærer, ret borgerligt opdraget, og havde gået ude på Hellerup Seminarium, ude i det der rigmandskvarter, og boede i Charlottenlund og sådan noget, mens jeg læste. Så det var jo en total oplevelse for mig, at lige pludselig møde alle mulige andre miljøer af anarkistisk karakter, der ligesom trivedes der i Spillehuset på Vesterfælledvej, ikke? I Rimfaxe, i Solvognen. Der kom folk jo fra helt andre sociale lag, end jeg var vant til ligesom at færdes i. Og det var enormt spændende for mig, altså at møde folk, der ikke lige kom fra min egen samfundsklasse. Og hele den der baggrund, jeg havde i det her borgerlige miljø, jeg stammede fra, lige pludselig var der altså vild gang i den. Og jeg ændrede mig også ret så radikalt i de år, og opgav det her med at være tjenestemand i folkeskolen, som jeg ellers var, og opgav mig ud på gyngende grund, ikke? Og begyndte at lave børneteater og eksperimenterende opsøgende teater, og altså Solvognen her på Christiania. Og så blev jeg jo et friskolelærer, og arbejdede på lille skoler i længere perioder. Det var det der med det kreative, ikke? Og det politiske, som var for mig enormt spændende, altså. Det må jeg indrømme. Det var det. Jeg følte mig meget tiltrukket af hele det der gørn og laden, vi nu havde gang i Solvognen, med at lave teaterforestillinger og lave gadeteater, og ligesom dukke op på forsiden af avisen, hver gang der havde været et eller andet, vi havde lavet. Så pressefotograferne, de var der ligesom en mis, og anbragte os på forsiden af avisen. Det synes vi jo altid også. Og kronen på værket, det blev jo der på Independence Day, uafhængighedsdagen, den 4. juli 1976, da amerikanerne skulle fejre deres 200 års jubilæum for netop den her uafhængighedserklæring. Og det foregik så i Rebild Bakker med Victor Borge og den amerikanske ambassadør og selve dronning Margrethe, hun var der jo selvfølgelig også. Og så havde vi altså lavet en hemmelig plan om, at alle de undertrykte folk, de skulle altså også dukke op der, i form af udklædte skuespillere fra Solvognen selvfølgelig, ikke? Så der var en hel masse mennesker i selve de der hedebakker, der havde almindeligt tøj på. Inde under tøjet havde de så indianertøj, ikke? 4. Juli
1976, der dukkede Solvognen op på 200 tv-stationer rundt omkring i hele verden. Det var en af de første begivenheder i Danmark, der blev transmitteret via satellit til så mange forskellige tv-stationer i hele verden. Og lige pludselig, ligesom i en John Ford-film, midt under dronningens tale, så dukker Solvognens aktører op som indianere på hesteryg oppe i horisonten, ikke? Ikke? Og ja, jeg stod nede i bakkerne udklædt som redneck American, dansk-amerikaner, eller hvad man skulle sige, med sådan en plastik Panama-hat på, ligesom alle de andre deltagere havde. Det var en meget varm dag. Gryden var i kog, som Jomfru Ane Band senere lavede et nummer, ikke? Om hele den der begivenhed. Og jeg så det hele fra første række, altså hele det her enorme fantastisk, der skete, med alle de her aktører, de dukkede op, blandt andet en udfoldet sort frihedsgudinde, ikke? Små indianerpiger, der dansede slangedans igennem tilskuerne, hvor store, fede amerikanske rednecks med plastik Panama hat rentede rundt med tøjerpæle for at banke de her indianerpiger ned. Og alle de her aktører, de havde sådan en lille blodpose om halsen, så hver gang de blev slået af en betjent, dem var der også mange af, der begyndte at uddele knæbelsuppe der i lyngbakkerne til alle de aktører. Og hver gang man blev slået af en betjent eller ramt af en af de her højreorienterede amerikanere, så knuste man sin blodpose, som man simpelthen lignede et offer. Så rigtigt virkelig et offer med blod over det hele, ikke? Jo, det var ligesom kludet, det der med at komme i massemedierne. Det var simpelthen den begivenhed der i Rebild Bakker 4. juli 1976.